er du træt af det danske vejr? Og vil du hellere sidde og nyde livet her? Så har du chancen nu. Bravo Tours har fundet 10.000 rejser med kæmperabat med afrejse i april og maj. Priserne starter ved kun 1998. Ring nu på 70 10 10 77 eller kig ind på bravotours.dk. Men skynd dig, der er flere til salg i dag end i morgen.